Kender du til det, hvor du nogle gange ikke har service nok til at fylde hele vasken op, så har du mulighed for at tænde for half-load. Du får derudover også andre specielle funktioner. Blandt andet får du intensiv som vasker ved et højt tryk ved hjælp af en ekstra spulearm. Og har du brug for, at det skal gå hurtigt også, så bruger du bare programmet Express 58. Så kan du få klaret opvasken på kun 58 minutter. Som en lækker detalje, så er den her model også udstyret med ProCare, som er en maskinrens. Vi anbefaler, at du starter det her program hvert 1-2 måneder for at holde maskinen ren og ekstra hygiejnisk. Derudover så er den udstyret med 3 spuleniveauer, og de er alle sammen med til at gøre opvasken mere effektiv og give et langt bedre resultat for opvasken. Og så har den faktisk også en lysindikator, som lyser ned på gulvet, så du kan se, om maskinen stadig er i gang og ikke stopper cyklussen unødvendigt. Du får nogle lækre detaljer og løsninger med den her model. Blandt andet får du hot air ventilering. Det her det er en tørringsløsning, som et ventilationssystem har, som også har et øget luftcirkulation. Som en lækker detalje, så kan du justere overkurven i højden, også selvom den er helt fyldt. Nogle dørtætninger er som regel svære at rengøre og giver faktisk også ideel grobund for spredning af bakterier. Men ved hjælp af tilsætning af antibakterielle tilsætningsstoffer i materialet i dørpakningerne, skaber det en slags barriere over for bakterier og holder det derfor bakteriefri. Er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.